Goddag og velkommen til træningstimen. I dag så skal vi se på 4 øvelser med Vianne og Stine, og dagens redskab er en træstamme. Den første øvelse er til lår og lægge. Man træder op som på en stepbænk, og man skal huske at træde lige op, og man skal rette sin ryg. Det her er skide godt for håndboldspillere og fodboldspillere, da de løber meget, og man får store lårmuskler af det her. Så det er super. Den her øvelse, den minder meget om den anden, men det her det er en smule hårdere. Men man træner lår og lægge, og det gør man ved at have et godt afsæt, så man kan lande på træstammen lige, så man ikke falder ned, som Vianne lige smukt viste her. Man skal huske at hoppe højt og lige, og så skal man spænde i sine ben, så man ikke falder ned. Og så skal man hoppe baglæns ned igen. Ja, det her er en balanceøvelse. Og det er godt at have en god balance til mange sportsgrene, for eksempel spring og rytme, fordi der skal man kunne holde spændingen i mave og ryg. Denne balanceøvelse er også med til at styrke de små muskler i fødderne. Og så når man balancerer, så skal man kigge lige ud og ikke på sine fødder. Det er en god idé at finde et specielt punkt, man kan kigge på, fordi så gør det nemmere at holde balancen. Ja. Nu stresser du mig. Ja. Godt så. Ved denne øvelse trænes triceps, og det gør man ved at sætte på hænderne på træstammen, og så skal man have benene strakt ud sådan der. Så skal man bøje ned i armene, indtil der er 90 grader vinkel, og så skal man op igen. Yes. Så er der en nemmere version, hvor man ikke strækker sine ben. Det er til dem, der ikke har lige så mange muskler i armene. Men man skal egentlig gøre det samme. Man skal bøje ned, og der skal være 90 grader vinkel i albuen. Det er super godt at træne triceps, når det er, at man går til håndbold eller badminton eller andre sportsgrene, hvor man skal bruge sine arme. Fordi at det er super. Og det var så de 4 øvelser for i dag. Vi siger tak her fra træningsteamen, og have en god dag.